Arbejder ind. Arbejder. Vi har på nummer 1. Florian Wiesemann, Rostock. Sæt albuer. On mat number 1. Ikke derfra. Match number 12. Magnus Brøndby fra Mark. Og det er et løser af vejt. Det er jeg. Nej. Ah, hold om. Og igen. Arbejde på ydersiden stadigvæk. Væk. Det er helt ud. Lige præcis. Fortsæt. Først på, Rasmus. Det er hold det. Frem med hofte. Der, Rasmus. Hold under manden. Ikke træk dig. Ikke træk dig. Ikke træk dig. Hold den. Ud på siden. Ud på siden. Helt ud, Rasmus. Op igen. De forstænder, Rasmus. Og arbejde. Der. Liv. Frem med hoften! Frem med hoften! Der er ben! Og igen arbejde med armene! Kom ud igen! Læg derfra! Læg, væk, væk! Frem med! Ja, ud, ja, ud! Fuck! Nej! Rasmus, vi fortsætter. Kom på det her. Hælder du op? Hælder du op? Ramme! Jeg har